Jo, og velkommen til Word Up. What's going on? Hvad sker der på gaden? Og alle mulige random hiphop udtryk. Det her, det er introduktionen til min vej til dansk rap. Og jeg har faktisk valgt at lægge den her offentligt på min YouTube-kanal, så andre folk kan følge med. Men det her er en videoserie tiltænkt en af mine rigtig gode kollegaer, som gerne vil høre lidt om dansk rap. Så det her er introduktionsvideoen. Hvis ikke det interesserer dig overhovedet, så kan du bare klikke væk. Ikke min kollega, du skal høre efter, men alle andre kan. Så jeg har kaldt min vej til dansk rap, eller noget af min vej til dansk rap. Man skal jo prøve at kondensere meget af det musik, man har hørt i hele sit liv, ned på så få timer som muligt. Jeg har præsteret at holde mig på 3 timer og 13 minutter. Og opbygningen af listen er, vi starter i slut 90'erne, så hopper vi dybt ind i 0'erne, og så slutter vi midt i 10'erne. Og jeg har så udvalgt nogle af de numre på nogle af de plader, som jeg synes har været fedest at følge med i, og som der også har lidt historie. Der er nogle temaer hister her, og jeg følger de her videoer op med ekstra videoer, hvor jeg måske dykker lidt ned i, hvilket historie og hvilke referencer der er på forskellige måder. Men i den her video i hvert fald, der tager vi hul på listen. Jeg forklarer lidt om, hvorfor jeg har tilføjet forskellige numre. Der er også en disclaimer, hvorfor der er nogle kunstnere, der ikke figurerer på listen. Og så snakker jeg lidt om, hvad jeg mener, det her danske rap, det kan, og hvad man skal lægge mærke til. Så hvis I følger med, så kan I gøre det. Der er link til playlisten nede i videoen, så skal man gøre sådan her på YouTube. Og hvis I synes det er fedt og godt content, så kan I følge playlisten. I kan like, comment og subscribe. Det skal man også sige, når man laver ting på YouTube. Men ellers så lad os hoppe ind i det. Og min vej til dansk rap. Som sagt, vi starter i slut 90'erne, og jeg har lige tilføjet nogle store numre fra 90'erne, fra Østkyst Hustlers og Humletid. Og igen, i 90'erne og slut 90'erne, der var jeg været 12-13 år gammel, så jeg har sikkert misset noget af det, som nogen ville kalde virkelig vigtige danske rapnumre. Men de her to betyder meget for mig. Østkyst Hustlers skulle jeg vælge et nummer, som var signifikant for dem, og jeg tror de fleste kender, han får for lidt. Og Humletid er et godt nummer fra Humleridderne, også meget signifikant for folk. Folk har hørt det før, så det var ligesom eksempler fra slut 90'erne. Det er vigtigt, fordi at den lyd, som de to grupper lavede i 90'erne, dominerede, hvad skal man sige, det mest kommercielle del af dansk rap. Og allerede på næste plade, som vi skal se med MC Clem, som er 97 faktisk, der ændrer han lydbilledet fuldstændig med den måde, han laver rap på. Så man har sikkert hørt de første 2 numre, dem kan man bare springe over, hvis man gerne vil. Inden vi går for meget videre, så det var introduktionen. Inden vi går for langt videre, så vil jeg sige, at jeg har ikke ting som Malty Coin på listen. Nogen mener klart, at det er Danmarks bedste rapgruppe nogensinde. Det vil jeg ikke nødvendigvis være uenig i, men det er bare aldrig noget, jeg har hørt super meget. Altså jeg kender dem og har hørt deres plader, men ikke lige så meget som alt det andet, der er på listen her. Så dem har jeg faktisk ikke med Malty Coin. Det skal man lige være opmærksom på, hvis nu der er nogen, der sidder derude og er sure over, at de ikke er på listen. Nå. Nu fik jeg startet for hurtigt, fordi jeg vil faktisk introducere med at snakke lidt om nogle af de udtryk, som jeg synes, man skal lægge vægt på, når man hører rap i det hele taget. Fordi det er jo musik, og musik får os til at føle ting, og tænke ting, og reflektere over ting, alt efter hvor godt vi synes det er. Noget musik er lavet til, at man bare skal have en fest til, noget er til at slappe af til, noget er til at tænke over i form af en eller anden tekst, eller en historie, eller et budskab, kunstner han vil udnytte. Og man finder lidt af det hele på den her liste. Jeg synes klart, at de bedste danske rapnumre er nogle af dem, som man kan tænke lidt over. Jeg kan godt lide, at teksterne har en historie eller har et budskab. Og det er jo også for at vise, at rap i det hele taget ikke kun er drukstoffer, store guldkæder, bitches og hummers og gangster bang bang halløj.
Men det er selvfølgelig en meget vigtig del af rappens historie, og der er mange signaturnumre, som siger meget om en kunstner, når man hører dem på den fortolkning af rap. Så den slags numre laver de fleste kunstnere på en eller anden måde, et eller andet hårdt slående. Jeg lægger meget vægt på flow, og for at uddybe, hvad jeg mener med flow, så handler det altså om, hvordan man lægger rimene hen over beatsene. Og der er jo selvfølgelig meget fokus på tekster i rap, det er klart, det er hovedfokuset, men hvis man så samtidig kan få lagt rimene og rappe på en måde, som passer til beatet, sådan så at ens rap og beatet på en eller anden måde smelter sammen, så gør det noget helt specielt for mig. Det synes jeg er ekstremt fedt. Så kan jeg rigtig godt lide, når det bliver lidt teknisk. Det er ikke alle numrene, der repræsenterer høj teknisk rap. Men der er nogen, hvor jeg synes, at der er teknikken altså helt i top. Og med teknik, så mener jeg dobbeltrim, bogstavrim, ordspil, sådan nogle ting og sager. Det møder man typisk på numre, som ikke nødvendigvis handler om så meget andet end at slå en fast som en dygtig rapper. De numre er der en del af. Og hvad handler det så om, når man siger slå sig fast som en rapper? Jamen, der er jo den del af rap, som hedder battle rap, som handler om at svinge sin modstander til og gøre det på den bedst rime tekniske måde. Og det finder altså også lidt sted i det skrevne rap, hvor at når man laver et rigtig fedt partynummer, eller en rigtig banger, som man siger, så er det typisk, fordi man har lavet noget, hvor der er nogle fede flowstykker, og nogle fede rimstykker, men som ikke nødvendigvis indeholder så super meget indhold. Og det tror jeg, man skal vende sig til. Jeg tror også, det er det, der er nogen, der slår sig lidt på, når de hører rap første gang, at det ikke rigtig handler om noget, og de misser lidt, at det handler om på de numre, kan være, at ordspillene er specielt gode, eller rimteknikken er specielt god. Så det synes jeg, man skal lægge mærke til, når man hører rap. Så tror jeg har snakket nok om det. Ja, så lad os hoppe ind i playlisten. Som sagt, de 4 første numre er sådan lidt introduktionen til, hvad der sker i nullerne. Han får for lidt, og humletid er den genkendelige lyd fra 90'erne. Clemens laver lidt om på det. Han kommer og laver noget utroligt teknisk dygtig, flot rap i forhold til Østkyst Hustlers og Humleridderne, som har lidt mere en simpel tilgang, men kører på nogle andre parametre. Humleridderne kører meget på det er sådan en joke-band i virkeligheden, fordi de rapper rigtig meget om at drikke rigtig mange bajer og være tykke og så videre. De har nogle enkelte numre, hvor man godt kan sige, okay, her er der lidt mere mening i nummeret. Men det kan man jo dykke ned i albumet for at finde ud af. Der er faktisk 2 gode album. Der er Humleridderne. Jeg giver en omgang, hvis du giver 2, tror jeg albumet hedder. Ja, det står der. Og så er der Humleridderne en god gaveidé, mener jeg det hedder. Men lad os snakke om MC Clemens. MC Clemens, han er en vred rapper, så der er rigtig mange af hans numre, som handler om, at han er sur i virkeligheden på mange forskellige ting, og specielt psykopat på fri fod, som egentlig handler om, at nu er han på gaden, og hvad for en psykopat er han. Så det er hans intronummer, kan man sige, hans introduktion til ham selv. Og så er der her Betjent, som jeg har inkluderet, fordi at jeg tror også, at det er et af hans meget populære numre. Det har folk hørt, så det skulle lige med. Men MC Clemens er et meget godt eksempel på, hvordan hiphoppen i Danmark i hvert fald ændrer sig fra 90'erne og op imod 0'erne. Næste på listen, det er et besøg hos Suspekt, deres andet album, som var det album, som de hittede med, tror jeg. Det her Kinky Fætter fra et nummer, som folk kender. Hvem er en kælling er typisk også et nummer, folk kender. Så er der Ingen slukker der Stars, som er titelnummeret, det skal man have med, og så er der En lang nat. Her der er der numre, som ligesom slår fast, hvad Suspekt er. Og jeg synes, at de her numre, de repræsenterer, hvad Suspekt var i starten. I dag, i 2024, der er Suspekt sådan lidt et
porno-rap-band, som handler om sex og lyster. Det gjorde det ikke helt i starten for Suspekt. Det her, det er i 2003, at det her album kommer på gaden. Og der vil jeg mere kalde det noget volds-rap-agtigt. Det er i hvert fald meget tidstypisk start nullerne. Og det synes jeg, man skal høre, fordi det sætter Suspekt i perspektiv til deres næste albums. Yes. Efter det, så er der selvfølgelig Jokeren. Vi kender ham alle sammen fra nummeret Havnen, som kom ud i 2003 også. Og Jokeren, han starter ligesom den her dille i Danmark med at claim, hvor man er fra. Det er noget, man har gjort i USA i lang tid, og man gør det på alle numre. Man skal altid lige have et shout-out ud til det hood, man kommer fra, og så videre. Og jeg tror, uden at vide alt for meget om det, så tror jeg i virkeligheden, det handler om, at man kommer fra et ghettoområde, eller det gør man, hvis man er rapper i USA tilbage i 80'erne og 90'erne, men det har ligesom sat sig i stilen, at det er noget, man gør. Man giver lige et shout-out til hvor man kommer fra. Så det gør man også i Danmark. Og det får en lidt mere fjollet lyd i Danmark, fordi der er ikke, der er måske nogle ghettoer, vil man sige, men Jokeren, han gør det på en festlig måde, og det nummer er også blevet spillet på mange klubber og så videre. Så er der et nummer, som jeg rigtig godt kan lide, Jokeren er sulten. Det er et super fedt nummer, og det nummer, det handler egentlig bare om, at nu er han på markedet, og han er klar på at rap sin røv ud af bukserne. Så har jeg taget nummeret Kvinde Din med Møgluder, og det har jeg, fordi at der igennem den her playlist er en del numre, som bliver brugt, hvor, sproget om kvinder ikke er særlig godt. I hvert fald ikke efter dagens standarder, og egentlig heller ikke i nullerne. Der var en stor diskussion i medierne og debat om, hvorvidt rappere skulle snakke pænere eller ej. Og der kommer sådan et par numre i den kategori, for ligesom at give eksempler på, hvad var det folk sagde i rappen i den tid. Men det er altså Jokeren, en af de tidlige store danske rappere. Så hopper vi igen, det er også i 2003, det var et sindssygt år i nullerne. Der kommer vi LOC med hans nok største plade i min verden, i hvert fald Inkarneret. Jeg ved han har lavet mange plader, så der er masser i dag, der ikke rigtig kender Inkarneret, fordi han har lavet Cassiopeia og Triple X Couture, og jeg ved faktisk ikke, hvad alle de nyeste hedder. Men her der er i hvert fald mit yndlingsalbum. Og der er 3 numre på. Der er Hvad så Homie, som er et af de her banger-numre, jeg snakkede om i starten. Det er bare mega fedt. Og så er der Undskyld, den kender man også, Undskyld så. Og det er igen i kategorien af, hvordan rapperne snakkede om kvinder, men også et kendt nummer fra den plade. Og til sidst så er der Horn eller Vinger, som er et lidt mere tanketungt nummer, som handler om LOC, der reflekterer over, hvad der sker, når han dør. Og det er et nummer, jeg også rigtig godt kan lide. Lige i røven af LOC og året 2004, der ser vi Niaren komme med sit første album. Og Niaren, han er jo fra Aalborg, og han satte endnu mere fokus på hele det her tema om, hvordan man snakker pænt på sine numre. Og mange af hans numre er, jeg er mega stiv, jeg er mega fucked, jeg tager mange stoffer, og fuck jer. I øvrigt. Og det er sådan lidt en sur, vred stil. Han er sgu egentlig rimelig sur på miljøet, fornemmer man, hvor han kommer fra, også på hele Danmark. Der er 4 numre, og så er der et nummer, som ikke er Nieren, men det vender jeg lige tilbage til. Der er det første Nieren, som er første nummer på pladen. Det er hans introduktionsnummer. Der slår han sig fast, hans nummer, og det er ekstremt fedt, synes jeg. Så er der Blow Me High, som handler om, at når han ryger joints, så skal du holde dig væk og holde din kæft. Du skal ikke ødelægge det for ham. Og i slutningen af det nummer er der introduktionen til det næste nummer, som hedder Stik og Svin. Og det er der en lidt sjov historie med. Og den skal jeg nok fortælle, men det er derfor, jeg har lagt det her nummer af Søren Strøm lige efter i playlisten Ære og Skam. Der skete det på et eller andet tidspunkt, at der var en fest, hvor der var en masse rapper til, hvis jeg husker historien rigtigt. Det kan være, at der er nogen derude, der ved præcis, hvordan den rigtige historie er. Men hvad jeg har hørt i hvert fald, så endte det med, at Nieren til en eller anden fest slog en kvinde i ansigtet og brækkede hendes næse.
Og til den fest var Søren Strøm, og det anmeldte han så til politiet. Og det blev Nieren og hans crew selvfølgelig rimelig sur over, så de skrev det her nummer Stikkersvin. Og som respons på det, så skrev Søren Strøm Ære og Skam. Det var i hvert fald i den rækkefølge, jeg hørte det i. Fordi hvis man kigger på Spotify, så er Ære og Skam faktisk udgivet før Stikkersvin er udgivet. Så det kan godt være, at der er en ombytning der. Men de her to numre skal man høre, fordi det er ligesom en eller anden form for offentlig beef, der er imellem Strøm og Nieren og LOC for den sags skyld. Og så er der selvfølgelig det kendte nummer AA. Jeg tror, at hvis der er nogen, der siger Nieren, så siger de også AA. Så det er 2004. 2005, der har jeg inkluderet et enkelt nummer med PRV. Jeg har ikke så meget PRV med på den her liste. Der er lige en lille blok, men PRV er utrolig produktiv, og man kender ham fra freestyle rap og så videre. Men Black Power, det er altså hans rapnummer om kaffe, og det er bare knaldgodt, det nummer. Så kommer der her, også i 2005, en plade fra en fra Suspekt, og så en af deres venner, True LS, og der er lidt forskellige features på nogle af de her numre, men de laver simpelthen et album, der hedder Forklædt som voksen, som er et samfundskritisk album, som bare er skide godt. Det er en af de bedste danske rapudgivelser i min optik i hvert fald, og nummeret Rolig Rolig er formentlig, ja, det er jo subjektivt, men jeg synes, det er klart et af de allerbedste numre, der nogensinde er skrevet i dansk rap. Godmorgen Danmark, samfundskritisk nummer, Ulven kommer, samfundskritisk nummer, jo mere hedder nummeret. Det handler om, det er nok mere et jantelovsnummer i virkeligheden. Jeg kan se, at videoen er ved at blive lidt lang, så jeg skynder mig lige igennem de sidste her og introducere dem. Så har vi Kasper Spes, 2006, der var han i gang med at komme op, Kasper Spes. Man har nok ikke hørt så meget om, han er ikke så kommerciel, men han har lavet nogle fantastiske numre. Og blandt andet så har han lavet det her fuldstændig vanvittige nummer, der hedder Elefanten i soveværelset, som er meget anderledes end det man har hørt indtil videre på playlisten i hvert fald. Men det handler simpelthen om, at han leger folks dårlige samvittighed og tager rundt til nogle folk, som de har nok lidt rod i soveværelset, og snakker med dem om, hey, hvordan løser I problemer? Og det er bare et fantastisk nummer. Så det skal man høre. Så kommer Suspects andet album, Prima Nocte, med Proletar, som de fleste folk kender. Super fedt nummer. Handler om at være proletar. Fordi at de kommer fra Vestegnen og fra Albertslund. Så det er nok en refleksion over, hvordan de fleste mennesker i Albertslund lever. Og det aner jeg ikke om er rigtigt, men nummeret er utrolig fedt. Og det er sådan en underklasses blik opad og sige, hey, hvad kan vi egentlig? Så har jeg inkluderet nummeret Sut den op fra slap, og det er fordi, at efter det nummer det er udkommet, jamen så er der sådan kommet nogle udtryk, hvor man siger, hey, skal vi lige sutte den op fra slap i forhold til den her fest, den stinker, skal vi lige sutte den op fra slap, og det kommer simpelthen fra det her nummer. Det synes jeg er sjovt, så det har jeg inkluderet. Så er der Amora Infelice. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Mega fedt nummer, som betyder et eller andet med søn på latin. Jeg slog det op på et tidspunkt, nu kan jeg ikke huske præcis, hvad det betyder. Men det er et mega fedt nummer. Så kommer vi til en, som jeg er ret sikker på ikke er særlig kendt. Han hedder Jeppe Rap. Han er fra Sønderjylland, men han er signet af Tabu Records, som er dem, det er blandt andet Suspects pladeselskab. Så han er gode venner med dem. Og Jeppe Rap det er 2008. Og der har jeg taget 2 numre med. Playboy, som er et nummer, han laver om alle de her falske folk, man møder i byen, som er fuldstændig sminket op, eller har en stor bil, eller et eller andet, men ikke er reelle. Det er også en ting i rap. Man skal gerne være reel, og hvis ikke man er det, så er man nederen. Så det handler det om. Og så et nummer i blodet, hvor han laver et scheme, hedder det. Han laver et tema, hvor han snakker om, at han udgiver musik, som om, at han solgte stoffer. Og det synes jeg er et voldfedt take på det. Fordi det giver noget aggressivitet ind i nummeret til at snakke om, at nu udgiver han altså noget musik. Og det gør han ekstremt godt. Så rammer vi 2008. PDB, han udgiver ikke sit første album, men et af sine første store albums, der hedder Stadig Beskidt.
Og der er altså et intronummer, hvor han viser, hvem han er. Og han er ekstremt dygtig til at lave de her indledende intronumre. Og det gør han skide godt her, så det har jeg taget med. Så har jeg taget titelnummeret med, stadig beskidt. Og et nummer, han har lavet sammen med Per Vers, som hedder Superstar. Og det passer meget godt tidsmæssigt med, at det var her, hvor Idols og Popstars og nogle af alle de her folk havde vundet og havde udgivet lidt, og så døde de igen, og man hørte om en masse kunstnere, som simpelthen gik død i den der branche, fordi de havde været igennem et eller andet show, eller var blevet pumpet op, og havde lavet et par numre, som pladeselskaberne havde tjent penge på, og så blev de kastet ud igen. Så kommer vi til Efter med Kasper Spes, eller hans album Fantasten, og jeg har taget 2 numre med, Efter og Hvem jeg var. Det her det er faktisk featuring LOC, det står ikke på nummeret, men LOC synger faktisk omkvædet. Det her nummer, det er et nummer, han lavede lige efter, han er slået op med sin kæreste. Det er et mega fedt nummer, og Kasper Spes har en lidt mere lyrisk model, end nogle af de andre har. Så det er lidt mere, det er lidt mere lyrisk, og man skal tænke lidt mere over hans linjer, end man skal ved nogle af de andre. Mega fedt. Det kommer her i 2009. Så har jeg Jukes med, og Jukes, han er egentlig en del af den gruppe, der hed Rent Mel, som udgav et album i starten af 00'erne. Og de udgav et album, som hed Lad det ligge, så vidt jeg husker. Og det album, det floppede faktisk. Der var ikke rigtig nogen, der bed på det. Det blev sindssygt populært senere. Men alle de gutter, de gik så solo. Og her er Jukes i 2009 med hans version af et album. Og Privilegeret er et fucking godt rap-album. Han laver blandt andet hitnummeret Hun vil have en rapper, som er lidt en joke, fordi det er sådan et popnummer, som handler om, at kvinderne gerne vil have en rapper, og den eneste grund til, at han har lavet det her nummer, det er fordi hans dame ville have en rapper, og bad ham om at skrive et popnummer, så resten af Danmark kunne høre, hvorfor det var fedt at være rapper. Og det sjove ved det her nummer, det er, at en af de allerførste koncerter, jeg var til med Jukes, der var der simpelthen så mange folk, som ikke rigtig mindede om rapfolk, og det var lidt sjovt. Og det viste sig så også, at de måske ikke rigtig kendte resten af hans album, fordi resten af hans album var faktisk ret melankolsk. Så de fik noget helt andet, end det de gik ind til, fordi de ville bare høre, Hun vil have en rapper, og troede, at hans album var, som den. Men det er det bestemt ikke. Der er meget seriøsitet og melankoli på hans album. Blandt andet det her nummer, et af mine absolut yndlingsnumre, Kære Kvinder, som er i det her tema med, at rapperne i Danmark, de snakkede dårligt om kvinderne. Så her har han lavet et nummer, hvor historien er, at kvinderne har fanget ham, altså Jukes, og så fortæller de ham, så skal han bøde for alle de ting, som de danske rapper har sagt, bogstaveligt talt, så han bliver kaldt luder og så, og får tæsk af de her kvinder og sådan noget, og det er super fedt. Det er super, super fedt lavet. Og til sidst så er der et nummer, der hedder Dø dem, som er lidt mere politisk, og lidt mere samfundskritisk nummer. Så hopper vi nogle år. Vi er nu i 2011. Det her det er Per V, som udgiver et skidegodt album. Iron Man, mega fedt nummer. Lidt et partynummer, der handler om, hvordan ens pik og hjerne nogle gange er oppe og slås, når man er i byen. Og det er ret komisk og ret grinerende skrevet. Englefjæs er også et rigtig godt nummer. Det handler om hans kone og kæreste på det tidspunkt, og en hyldest til hende. Og så er der Nej Tak, som er et nummer, der handler om, hvordan det er at være på turné, være kendt og få en masse tilbud, og hvad man så gør, når man nu har et englefjæs derhjemme, eller hvordan han dealer med det i hvert fald. Super fedt. Så kommer vi til noget af det sidste her, Over Askeskyens, PDB's andet album, lige nu i 2012. Her laver han nok et af de bedste intronumre, han har lavet. Det er virkelig en banger, hvor han slår sig fast og viser, at han virkelig kan noget. Så laver han også på det album, altså der er masser af fede numre på alle de her albums, men det jeg har valgt at fremhæve her er Så længe det varer, som er mere sådan et Go Happy Feel Good nummer, som jeg synes er helt vildt fedt. Der er nogle vildt fede linjer i det her nummer. Og til sidst så Hun vil have, som er også et nummer, som er blevet ret kendt
i hvert fald inden for hiphop, som handler om en pige, han møder i byen. Nej, jeg vil sgu ikke engang spoile det, man skal bare høre det. Det forklarer lidt sig selv. Så hopper vi igen nogle år. 2015 er vi nu i, og Jukes han udgiver sit andet album, som hedder Dyr. Og det her album, det er ekstremt fedt, fordi på hans første album, Privilegeret, der var Jukes hardcore drengerøv rapper på den måde, som man nu er det. På det her album, der er han altså blevet gift, og han har fået børn. Og det han rapper om på det her album, det er hvordan det er at lave musik og stadig være hardcore, men have børn. Det første nummer her, det handler om, at han har lagt sine børn i seng, og nu skal ham og konen altså lige have noget nice tid, og hvor stille og roligt og frustrerende det kan være at prøve at få sine børn til at sove samtidig med, at man virkelig gerne bare vil have noget alene tid med sin kone. Så er der et nummer, der hedder Medicin, som jeg bare synes er godt. Hvad handler det om? Jamen det handler om den øgede mængde af medicin, vi tager i Danmark. Af alle mulige grunde. Det reflekterer han over her. Og så er der et nummer, der hedder Høj, som er meget stille og roligt egentlig, men handler om, hvordan man kan være høj uden at tage stoffer. Og det er jo så selvfølgelig med hans kone. Og det her album er altså en helt anden side af den Jukes, man hørte på hans første album, så det er utroligt fedt. Og til sidst, så har jeg taget noget nyere noget med. Det her, det er slut 10'erne. En gruppe, der hedder Binær, med Trepak og Monte Carlo. Og Monte Carlo, han er freestyler, battle rapper, skreven rapper igennem rigtig lang tid, men har aldrig rigtig løftet så meget over undergrunden. Nu lavede han et album her med Trepak, og de fungerer bare sindssygt godt sammen. De er teknisk dygtige, de flower fedt, men det er teknikken, der er helt i højsædet her. Dem er jeg ekstremt vild med. Dem kan man sagtens høre flere gange, og så opdage forskellige ordspil og ting og sager i teksterne, som bare er helt vildt fedt. De to numre, der er her, Rød, det er et politisk nummer, som handler om, at de nok i hvert fald ikke stemmer på Blå Blok. Så det er ligesom deres politiske statement. Og så har de sådan et fjollenummer med, eller jeg har taget et fjollenummer med fra dem også, som hedder Dum Mikrofon. Og hele